Jeg ved ikke, om Morten er tungt god til at spille pis. Hvad? Tungt god til at spille pis. Jeg var træls med ja. Skal jeg komme på YouTube? Gæstestjerne. Så kan jeg lige... Bare give den gas. Ja, jeg kender det godt. Virker bekendt. To scabble fair. At sige på din YouTube-channel? Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke så tit, jeg filmer så mange andre. Subscribe i linket lige der. Eller dernede, whatever. Cool nok. Yeah.
Not bad. Ser sgu egentlig godt ud. Studio es sentido. Nej, det er egentlig sådan set, hvad jeg selv helst vil høre. Altså, jeg gider sgu ikke alt det der med, at jeg skal stå og lave computerspilsvideo, fordi det er meget populært, eller sådan noget. Altså, det er som regel videoer fra efterskolen, eller fra kostskolen sidste år, eller sådan noget. Eller små forskellige forsøg, for eksempel myten om banadine joint, og sådan noget, hvor jeg laver en banan joint fra bunden af med at koge en banan, og så ryger den bagefter. Prøvede jeg Johannes her. Cool nok. Vi lagde den bare på en radiator. Cool nok. Det gav ikke. Jeg synes, den smagte af vanilje. Kan det ikke passe? Altså, vores, det virkede ikke. Det er ikke godt nok med sådan en radiator der. Nej. That's the reason I bought me a pistol. I want me a 40 rounds of ball. Shoot Crow Jane just to see her fall. Got to lay down, got to fall. So I went and dug her grave, hey, with a silver spade. Didn't feel sorry till they let her down. Till they let her down, no. That's the reason I told Crow Jane not to hold her head too high. 'Cause you know someday you got to die. Cool nok. Sådan en mærkelig rytme med sådan noget Delta Blues. Ja. Så der er sgu ikke lang tid igen. Jeg kan lige prøve at spille sådan en færisk sang. Cool. Det er meget flot af. Jeg kan ikke huske teksten, men jeg kan huske melodien. Thank you.
Asa? Nej, jeg har faktisk ikke set ham i dag. Heller ikke i går. Eller jo, jeg så ham lidt i går. Nej, det var faktisk ikke. Det var fredag. Som virkelig en fan ind. Ja. Ved du, hvad den hedder? Tui per tui da tui. Ah, cool, nej. Jeg tror, det er sådan noget, en dybhed af dyr tid. Okay. Ej, vil du bare lide den der? Med olie? Ja, jeg tænkte på, måske du er med over til stationen, fordi toget kører nok om 8-10 minutter. Yes. Tak for den spiller.